Nå, desværre en dårlig nyhed til jer, kære folkens. Superbankerne er desværre begyndt på at sælge julekalender igen med MSG til sin stoffer. Det gør de jo altid. Og det er ikke engang jul nu. Det er ikke engang december. Vi er i midt oktober. Og problemet med de her julekalender med chokolade i, det er, at chokolade er MSG. Hvorfor er det det? Det er på grund af, at man skal også kigge på, hvad der er MSG, det er, og hvordan det fremstilles. Og hvad der sker under fremstillingsprocessen. Og her sker der udvikling af alkohol, etanol, og det er altså også MSG. Og problemet er jo, at mange bliver lært, eller vokser op med, at man får et lille stykke chokolade i de her små julekalendere hver dag i julen. Det er altså ikke heldigt til små børn. Jeg har selv fået det, da jeg var lille. Og det er altså noget, som I forældre, I skal vide noget om. I skal ikke give det til jeres barn. De har ikke behov for det. For MSG skader også hjernen. Og der er mange MSG-tilsatsstoffer i der. For eksempel er der citronsyre, maltodextrin, skummemælkspulver, sødmælkspulver, chokolade, kakao, dextrose. Listen er lang. Så det er at undgå det. I stedet for, så lav din egen kreative julekalender til dit barn med for eksempel kreative ting i, blyanter, maling, noget kreativt, noget man ikke skal spise, noget som dit barn vil elske at bruge tid på, i stedet for at spise noget, der skader hjernen og nervesystemet. Og det er ikke bare noget, jeg siger. Det er noget, forskningen siger, at MSG skader hjernen. Du kan selv læse bogen Excitotoxins, The Taste That Kills. Den er på engelsk, og det er fra neurokirurgen Dr. Royce Blaylock, der har researchet og forsket i MSG. Og det er et problem, fordi faktisk kan dit barn få en uoprettelig hjerneskade, hvis det er, at dit barn får en tilstrækkelig stor MSG-dosis. Og ifølge forskningen, så er det også sådan, at vi har i forvejen MSG i hjernen, altså glutamat, og i kroppen. Så ifølge forskningen har man Dr. Russell Blaylock, så har vi altså ikke brug for yderligere MSG i vores krop. Så det er måske noget at tænke over for dig. Men du kan se her, hvilke julekalender her, der indeholder MSG, som du skal undgå til dit barn. Så det er altså bare at altid læse varedeklarationen også, og så giv dit barn noget bedre i stedet for slik og chokolade. Dit barn har ikke behov for det. Hvad med noget tørret frugt i stedet for, eller frisk frugt, eller et eller andet? Som jeg sagde, prøv at tænke lidt kreativt i stedet for det andet, der skader dit barn. Kommenter gerne nedenfor, hvad du tænker omkring det, jeg siger. Og har du tænkt dig at prøve noget andet til julen, når den kommer? I stedet for at give dit barn gift, som jeg vil kalde det. Du får også link ned fra her til mere information omkring forskning på dansk, hvor der er skrevet lidt mere omkring det, men også link ind til videoen med neurokirurgen, som fortæller omkring det på engelsk på en time. Rigtig god video. Hvis du er god til engelsk, så skal du se den. Så det linker ned fra her. Og læs mere ind på ninasjernsuniversitet.dk. Der skriver også meget om MSG. Og husk at dele videoen. Og ellers så ses vi i den næste video.